op. Exorcism successful. Return to base and believe. Så du siger til mig, at vi skal efterlade William i huset nu. Med dæmonerne. Vi skal bare skride. Værsgo William, der er kort. Plus 6 til dig. Tag alt, hvad vi overhovedet ejer. Værsgo, vi ses. Hej hej. Det var måske lidt dumt, at jeg smed begge ting. Men fuck det. Jeg tror ikke, der er mere. Jeg tror ikke, der er noget, der kommer efter os. Jamen, der kommer bare 20 hunde, mand. Nice. 300 XP. Okay. Okay, så det var William, det der. Skal vi have en 28-årig kvinde, eller 12-årig pige? Ja, det kunne være fedt. Ikke bare ensrettet, mand. Ej, det ser fandme nyt ud. Jeg tror, det er en skole. What the fuck, dude? Hvis vi skal rende en hel skole igennem, så... Gud bevare, mand. Okay, Benjamin, jeg starter allerede ud med at tage crucifix. Og en pandelampe og en... Hvordan løb du ind? Løb du bare lige ud? Det gør ja. Jeg fandt et sted til de der... Der er ikke noget lys inde i det sted her, mand. Altså... Der var endnu en prayer. Ghost remove the demon symbol. Nice. Der er en mere symbol, og så er der 2 mere der er demon blood. Og der er holy books herinde. Jeg fandt den, der vi skal bruge til exorcism med. Fedt. Okay, så der var hun. Det skal fucking se så ulækre ud, mand. Jeg er ved at skide bukserne bare ved at se hende, mand. Det er ikke fordi jeg står for gåsehud af, at hun bare står og fylder hele døren og siger step aside. Hvorfor fanden er der en stikkontakt herinde, der sørger for at ganglyset det tænder? Hvad? Der er medkit mere der. Okay, det er nice to know. Der er 3 steder, hvor vi skal placere dem. Så. Eller, der er 2. Vi skal lige fjerne blodet. En blod mere. Hvad fanden laver du, mand? Humper du sædet, eller hvad laver du? Hvad var det? Der er noget, der ryster i hvert fald. Ja, jeg tror hele skolen ryster. Okay, vi skal have fundet det sidste blod. Ja, og et eller andet siger mig, det er en anden... Der er noget, der siger mig, at du stødt ind i lidt eller andet der. Okay, et afskyeligt billede, mand. Fy for helvede. Der er cloth her. Er det noget, vi kan bruge? Det ved jeg sgu ikke, om det er. Det er det, jeg bruger til at clean alt op. No. Der var også et prayer-papir med herinde. Jeg løb lige forbi det. Hvad har vi så? Find hidden wall markings. Find freezing temperature. Vi skal bruge termometer, og vi skal bruge den der UV-lampe der, og det der glow stick. Hvad tager du? Prøv at købe med UV. Det er sgu nok lidt nemmere. Det er nemmere for dig, så fordi... Nu ved jeg, hvordan der har en virker. For helvede, mand! Kommer indenfor, så er der bare en kvinde, der springer lige ud i hovedet på mig, mand. Oh my lord of heaven. Hvordan ser de der markeringer ud? De er nemme nok at se. Ja, det er... Så det er bare sådan noget med, at jeg bare kan løbe rundt i rummene og... Ja, og kigge rundt. Og så løber jeg lige efter. Det var en god idé. Lad os lige starte med at tjekke bunden, så ved vi da, det er sikkert. Der var noget der.
Der er et eller andet, der suger min energi lige nu. Oh my god, baby. Baby, prøv at sigte med dit kors, ikke? Og så prøv at trykke F. Prøv at sigte med korset, og så tryk F. Det forsvinder bare. Ja. What the fuck, du? Og vi mangler en mere af de der... Okay. Der står bare en mand der. Ingenting. Ved du hvad? Du fandt freezing temperature. Ja. Woo. Hvad er det for noget latinsprog, han snakker ham der? Og det, nå, det er dig. Jeg troede, det var Spurs. Baby, jeg tror, hun er klar til dig. Ja, hvis jeg kunne se, hvem det var. Lille pervert, mand. Kæft, for det ulækker, mand. Står hun bare og squatter op på sengen, mand. Jeg er klar til dig. Hvordan er det, du løber sådan efter en? Det var mig, der så hende. Altså, jeg kan simpelthen ikke finde det sted, der... Er du reelt cyklet lige nu, eller er det bare sådan en daglig dag her? Har du været på Burger King lige for tiden, eller hvordan er det? Sådan... Desværre. Men jamen, det... Hvor meget får du så i løn? Ikke nok i forhold til, hvad vi arbejder lige nu. Jeg får $10 i 10. Hogwarts! Hey, det er Hogwarts! Bænken flyver, mand. Hallo. Hallo. Jeg tror det sidste symbol, det kunne Benjamin finde. Hvad siger du til mig? Jeg har... Jeg har lige placeret en, så kassen er fælles inventory. Nå, for helvede. Nå, for helvede, så det er de der bøger der, man skal bare finde den der skide kasse der, og så... Vi skal ud efter. Har du exorcism på dig? Nej, det har jeg ikke. Så siger du har 100 bøger, der bare kan placere. Hogwarts igen. Hvor mange bøger har vi lige? Jeg kan godt se, at vi har en bog mere. Det er nok den næste. Hun er nok lidt sværere at komme ind til. Hun får sgu nok bare en bog lige i panden. Okay, der hørte jeg lige en ny lyd bag min. Det var sådan en glitchy stemme, der kom der. Lol, baby, prøv at tage exorcism-booken frem, og så prøv at trykke, at du siger det, og så prøv at trykke F. Ikke nok i løn for det her. Ja, lad os lige tage dem alle sammen på lidt først. Ja, fik vi kun 260 for hende. Vi fik 300 for ham den sidste. Hvad level er vi i? Kan du se, hvad level du er i? Jeg er level nu. Hvor ser du det hen? Lige... Nå, det er de der 2 streger der, eller hvad? Ja. Kan vi få noget i level 11? Ja, jeg kan få sådan en ud over min kåbe. Det er hvad jeg kan få. Hey, Benjamin, vi er begyndt at udvikle os, mand. Ja. Har du også fået sådan en ud over dig nu?
Det har du kraftedeme mig. Hold kæft, du ser sej ud, mand. Øj, det ser godt ud, det der. Ej, nej. Hun kommer til at blive ulækker ind der. Elisabeth, 28 år. Elizabeth's father noticed that she had started something. Og så noget, jeg kan læse mere. Ja, okay, så starter man bare ud med at se mod et hus, der bare siger dø, hvis du kommer i nærheden af mig, mand. Fucking hell. Det er lanterns, Benjamin. Vi har ingen headlamps nu. Hvad? Du har headlamp? Hvad helvede? Der. Nej, nu vi kører. Okay, baby, vi gør det på den her måde. Du har et skur, jeg har et skur. Okay, så jeg har det gode skur lige nu. Du har det gode skur, ja. Lige præcis. Det var det, man Du sagde navn på Elizabeth. Ja, fucking. Det der med, man bare kan trykke F, når man tager et eller andet i hånden, og så bare fucking ændre det til en kompas. Eller til uret, eller lommeuret. For den der åben. Der. Holy. Okay, så jeg har fundet den der Holy Rosire der. Nu har vi den. Det er i hvert fald en af dem, tror jeg det må være. Er der omvendt crucifix her? Turned around a crucifix. Well, no shit, Shalon. Damien har fundet det andet. Sindssygt, Batman! Hvad siger den så nu? Find hidden wall markings. Find haunted objects. Haunted objects? Hvad betyder det? Hold nu kæft, den her disk heroppe. Den er godt nok høj. Hvem fanden har bygget den? Det er fandme, der har været en skæv tømrer, mand. Jerrycan. Du sagde hvad? Marking eller hvad? Ja, det er det der, de der markings der igen. 2 stykker af dem og en haunted object. Jeg ved ikke lige helt, hvad et haunted object er. Det kan være alting, hvad fanden. Dukker. Du siger noget. Okay, man, hvorfor fanden er det, jeg ikke tænkt på det? Jeg kigger bare lige i bogen. Ja, selvfølgelig, den giver jo information jo for helvede. Det er fandme også klamt dukker, mand. Altid dukker. Dukker er altid. Så det er fotokamera, og så er det... Så er den der... glowstick. Jeg fandt dukke. Resume. Nice. Hvad er det, vi leder efter? Det er de der... Nej, okay, vi er allerede videre til Exorcism. Hold da kæft, det er roligt. Excuse me. Why are you hunting? Ovenpå. In the name of Jesus, Lord of Heaven, Nigeria's champion, Mother of God. Hvad fanden laver hun ude på toilettet? Står bare der. In the name of God, Jesus, Lord of Heaven, Savior of the hills. Færdig. Tag crucifix. Og vi er færdige. Så dæmonen forsvinder fra hende. Den kravlede seriøst væk fra hende, mand. Dæmonen, den kravlede væk hen ad gulvet, mand. Så næste man ser det er bare... Fik vi også 260 fra, mand. Hvorfor fik vi 300 for den første, mand? Det er bare mærkeligt. Hvis I kunne lide den her video, så husk at like og subscribe.